Jeg har valgt bogen Sortedam, som er udgivet i 2012 og skrevet af Sissel Bergefjord. Sortedam er en skønlitterær roman. Den indeholder spor af lyrik og epik, da romanen flere gange holder pause i nutiden og springer tilbage til fortiden. Bogens åbning er det øjeblik, hvor Sigrid endelig tager mod til at låse sig ind i sin mors lejlighed 4 måneder efter hun er død af kræft. I mellemtiden får vi lidt at vide om, hvad hun laver i sin mors lejlighed, og derefter spoles tiden tilbage, hvor vi får nogle ting at vide om, hvad familien har lavet sammen, før moren døde. Bogens slutning er den episode, hvor Sigrid får et stik af smerte og bliver hurtigt kørt på hospitalet og skal føde sit første barn. Vendepunktet i historien er det kapitel, hvor moderen endelig kommer i behandling efter flere år som alkoholiker. Fortælleren er en jeg-fortæller, da vi får meget at vide om, hvad hun selv tænker og hvilke spørgsmål og tanker hun gerne vil ud med. Derudover er der også tale om en alvidende fortæller, fordi Sigrid har en del overblik. Hun ved, hvad hun vil, og hun spoler tit tilbage i tiden for at vise os, hvordan hendes fortid så ud. Handlingen er ikke kronologisk opbygget, da historien er opbygget med indskudte beretninger, fordi teksten springer meget i tiden. Der er ikke mange personer med i historien, og derfor får vi som læsere en forståelse af, at hun er meget alene, og de få mennesker hun møder beskrives meget kort. Vi springer meget i tiden, så tidszonerne er også forskellige. Rummet beskrives også i forskellige tidszoner, fra en klam forladt lejlighed i nutiden til et smukt lille hus i datiden. Sproget er et talesprog, da hun ofte taler til sin mor eller spørger sig selv om ting for at få styr på sine følelser og minder. Forfatteren beskriver meget Sigrid, som om hun prøver at finde sig selv, i og med hun er væk fra kæresten i flere dage med et barn i maven, og endelig tager mod til at låse sig ind i sin mors lejlighed 4 måneder efter hendes død. Derudover skriver Sissel bogen for at gøre os opmærksom på, hvordan børn klarer sig igennem hverdagen med en mor, der er død eller er alkoholiker, så vi andre har en forståelse af, hvor svært nogle børn kan have det. Jeg forstår bogen på den måde, at vi som læser skal få en forståelse af, hvordan nogle børn kan have det med det liv, de lever, og hvordan de klarer sig igennem hverdagen med forældre, som de ikke er trygge ved eller ikke kan sammen med. Jeg kan perspektivere til alt, fordi Alexander, som er hovedpersonen i alt, ligner meget Sigrid, i og med, at de hver for sig prøver at finde sig selv. De prøver desperat at finde en mening med livet, men det giver nogle udfordringer undervejs.